Joe er jo sådan mere eller mindre omdrejningspunktet i stykket, alle mine sønner og tommeter. En fabriksejer, en arbejder, der har arbejdet sig op, blev fabriksejer, begået én tåbelighed i sit liv, som stykket så handler om nu. Skeletterne i skabet, fordi han aldrig har taget ordentligt fat om den dumhed. Han er en livsløgner. Altså det, han kan skubbe de der ting væk, fordi han har ikke den store moral. Han, som han selv siger, han er ikke professor, han er praktiker. Og uden at filosofere for meget om det, så tror jeg, at praktikere altså stort set kan godt skubbe så noget væk for at holde fast i den der livsfilosofi, som man har. Men familien er enheden, familien er kernepunktet osv. Der er lige den der lille splint i det der. Men jeg tror, at følelsen af, at hvis vi holder sammen, så overlever vi, er meget stærk og meget udbredt i det her stykke. Og det bliver også det store dramatiske opgør, det er jo, at det er praktikeren imod moralisten i virkeligheden. Det er da menneskeligt forståeligt, det er måske ikke moralsk og etisk forståeligt, men det er da menneskeligt forståeligt. Altså, man skal være en stærk psyke for at kunne sige, nej, jeg indrømmer min fejl, om så jeg mister 100 millioner på det. Altså, det skal da være en stærk psyke. Jeg vil da helst se, at folk var sådan. Det er da klart. Det ville da være vidunderligt for sig. Det er jeg da ligeglad med, I har løjet. Jamen, er du klar over, at det koster dig 1,5 millioner? Ja, det er der ikke noget at gøre ved. Jeg har løjet. Og den konfrontation mellem de to ting er eviggyldig. Derfor synes jeg også, at alle mine sønner af Arthur Miller er et eviggyldigt stykke. Fordi det er bund og grund det handler om.